cool. Ja, sehr gut. Brøndby Gymnasium er et sted for alle, der har talent. Vi tager lidt indenfor, ikke? Hola, ¿qué sabes de Costa Rica? Es el país con las palabras pura vida. Hvad har Sisse fortalt, hvorfor han er så glad for at være på den person? Nej. Der er god mad. Der er god mad. Altid. Men husk kun at tage et stykke. Ja. Det var en rigtig sjov, der var den gang. Han kom og stod for mig. Kan du bevinde? Så parken til at bevinde kantine. Får du kæmper? Vi er 3. S på BG. Vi skal være fucking stiv i morgen. Bjørnebanden skal på vores weekend. Og lad da har vi tømmermænd. Vi skal bare hen.